Pinkies Stolthed. Alle dage er der altid helt nye planer. Alle dage er der noget vidunderligt på vej. Men intet gør mig lykkelig som den dag, hvor jeg kan sige: jeg har lavet fest i dag og kun for dig. Hvordan går det i dag, Pinkie? Skønt tak. Har du nogle strimler i dag? Det kan du tro. Store festplaner. Lige præcis. Har ikke meget tid til at få, hvad jeg skal bruge. Hvis du festen, den skal hjælpes godt på vej. For i dag er det jo lige af alt i pony, vil jeg sige. Der var vores super party pony, Pinkie High. Hun lavede vores barnedåb med leje, det var flot. Hound og Pumpkin fik et navn, og det var rigtig godt. Hun lavede en cutie mark fest, min far han gav til mig. Jeg ville have det, der var bedst, ja, så hun bestod den test. For den var temmelig god på grund af Pinkie Pie. Tak, eller hvad? Hvilken farve maling skal du bruge? Jeg skal bruge alle regnbuens farver. Skal du også bruge pensler? Ja tak, det vil være skønt. Og hvad herfra? Dit største banner. Den her fest, det er den bedste. Det tror jeg gerne. Alle dage er der altid helt nye planer. Alle dage er der noget vidunderligt på vej. Men intet gør os lykkelig, som det dag, hvor vi kan sige. I dag, der er der nemlig fest med Pinkie Pie. Jeg ved ikke, hvordan hun gør det. Wow, prøv lige at se hende. Åh, mander, det her er Pinkie. Kom så, Pinkie. Der er ingen ligesom hende. Der er ingen, der kan blive så skøn, så skøn, så sjov, så sjov som Super Party Pony Pinkie.